I denne her lille film vil jeg give dig lidt vejledning til, hvordan du kan aflæse resultaterne til dit forsøg omkring fotosyntese og respiration ved hjælp af vandpest. Og jeg vil give dig noget af den teori, som er knyttet til lige præcis det her forsøg. Sidste gang opstillede du 3 glas, og nede i de glas, der havde du plante i 2 af dem. Her har vi glas 1, hvor der var en plante, og den stillede vi i lys, det vil sige, at den blev ikke pakket ind i sølvpapir. Den fik plastikfilm på toppen, så der ikke kunne ske udveksling af gasarter. I glas nummer 2 havde du også en plante, men den blev pakket ind i sølvpapir, så der var ikke noget lys. I det sidste glas havde du ikke nogen plante, og måske har du stillet den i lys, det vil sige ikke pakket den ind i sølvpapir, og måske har du pakket den ind i sølvpapir. Jeg er helt sikker på, at nogle af jer pakkede den ind i sølvpapir. Så det her skema, det er lavet til dem, som pakkede den ind i sølvpapir. Hvis du ikke gjorde det, skal du skrive plus her. Startfarven, som alle 3 glas havde, er bestemt af mængden af CO2 nede i det vand, der blev puttet ned i glasset. I alle 3 tilfælde her er den grøn. Vi brugte vand fra vandhanen i alle 3 glas. Og i postevand er der en lille smule CO2. Det er mængden af CO2 i vandet, der bestemmer farven. I det her forsøg, der bruger vi det, vi kalder en indikator. Forkortet hedder den BTB, og ellers hedder den brun til mål blåt. BTB indikerer, om der er meget, en lille smule, eller slet ikke noget CO2 nede i vandet. Hvis der er meget CO2 nede i vandet, så vil der indstille sig en kemisk ligevægt, hvor noget af CO2'en vil gå i forbindelse med vandet og danne det, der hedder kulsyre. Og når der kommer syre i en vandig opløsning, så falder pH-værdien, og når pH-værdien falder, så bliver farven nede i vores reagensglas mere gul. CO2-mængden nede i vores glas kan variere alt efter om der sker fotosyntese eller en anden proces, som foregår inde i cellerne, nemlig den proces, der hedder respiration. Hvis vi kigger på de kemiske processer for fotosyntese og respiration, så kan vi starte med at kigge her for neden på fotosyntesen. Der kan vi se, på venstre side af pilen her, står der, at planten skal bruge CO2 og vand. Og når den får det, og hvis solen vel og mærke skinner, når den får noget lysenergi, så vil der ske det, at planten omdanner CO2 og vand til glukose og ilt. Det, der er sket her, det er simpelthen, at planten har brugt CO2. Så når vi har en plante nede i et reagensglas, og hvis den får lys, så er vores hypotese, at planten vil bruge den CO2, der er nede i vandet. Når planten bruger den CO2, der er, så skifter farven nede i vores glas fra grøn til blå. Udover fotosyntese, så kan planten også lave respirationsproces. Det gør den faktisk hele døgnet. Og det gør den, fordi der kommer energi ud af respirationsprocessen. Respirationsprocessen er en forbrændingsproces. Det, der bliver forbrændt i den her proces, det er glukose. Glukosen her bliver forbrændt ved hjælp af ilt,
Og her kan vi så på reaktionspilen se, hvad der kommer ud af det. Når der sker en fuldstændig forbrænding, så sker der det, at det stof, det startede med, bliver nedbrudt til de mindste bestanddele, og i det her tilfælde er det CO2 og vand. Man kan ikke se på den her figur, at der også kommer noget energi ud af det, men det gør der, fordi det er hele pointen med at lave respirationsprocessen. I vores forsøg her kan vi se, om der er sket respirationsproces nede i vores glas, hvis der er mere CO2, fordi under respirationsprocessen vil der ske en dannelse af CO2. Når der bliver dannet mere CO2, så går vi fra at have lidt CO2 med en grøn farve, til at have meget CO2, som giver farven gul. I vores forsøg kan vi derfor opstille en forventning til vores slutfarve, ud fra hvad vi forventer, der sker nede i vores glas. I planten med lys, som vi har i glas 1, har vi en startfarve, som er grøn, det vil sige, at der er en lille smule CO2 i. Og eftersom der er lys nede i det her glas, så har planten faktisk mulighed for at lave fotosyntese. Når den laver fotosyntese, så vil den forbruge CO2. Når den forbruger CO2, så stiger pH-værdien, og farven skifter og bliver mere blå. Hvis der er meget lys, så vil planten opbruge alt den CO2, der er nede i reagensglasset, og vi forventer derfor, at slutfarven vil være blå. I glas nummer 2, hvor der ikke er noget lys, og vi har startfarven grøn, har planten ikke mulighed for at lave fotosyntese. Det er sådan, at planter altid laver respirationsproces, også selvom der er lys. Men hvis der ikke er noget lys, så vil de lave mere respiration end fotosyntese, og det er så omvendt, hvis der er lys. Hvis de laver respiration, bliver der produceret mere CO2, og vi forventer en slutfarve, som er gul, fordi pH-værdien falder. I det sidste glas er der ikke nogen plante, der er ikke noget lys. Startfarven er grøn, det vil sige, at der er en lille smule CO2. Der skulle ikke så gerne ske nede i det her glas. Det her glas, det er et kontrolglas. Vi kontrollerer, om der er andre ting, der kan indvirke på vores resultater. Så vi forventer, at der ikke sker noget hernede. Hvis der sker noget her, så er vi faktisk en lille smule på den. Fordi, hvordan søren kan vi så vide, om de andre resultater, de overhovedet viser noget reelt. Så vi håber ikke, der sker noget. Vi håber, at den holder farven. Fotosyntese er en proces, der sker i alle planteceller. Det vil sige, at den sker mere i de planteceller, som vender mod lyset. Selve processen foregår inde i sådan nogle små grønne korn, som dem vi kan se her. Og de planteceller, som vender mod lyset, vil have flere grønne korn, end dem, som er for eksempel på undersiden af et blad, det vil sige skyggesiden. På denne her figur er der vist en plantecelle med grønkorn. Den her plantecelle er fra en lille grøn spire. Og den illustrerer, hvordan CO2 og vand danner glukose, og ilt udskilles som et restprodukt. Glukosen kan bruges som oplagring, så bliver den lavet om til stivelse, det finder man for eksempel i frø og kerner, eller den kan direkte blive omdannet til et andet kulhydrat, som hedder cellulose, som vi finder i cellers cellevæg. Hvis vi kigger på det udvoksede blad, her der er lavet et udsnit af bladet, så har bladet en overside, hvor lyset rammer, det vil sige, der kommer lysenergi ind. Og her har vi så de celler, som har mange grønkorn. Vandet bliver suget op fra rødderne og fordeler sig i planten og når helt op i bladene.
og ind til grønkornene, og der bliver så dannet glukose herinde i bladet. Optagelsen af CO2 sker igennem bladene. På undersiden af bladene sidder der sådan nogle små åbninger, nogle spalteåbninger, omgivet af det vi kalder læbeceller. Her er en læbecelle, og herovre ved siden af er en anden læbecelle. Der kan luftarter komme ind og ud igen. Her kan vi se, at ilten den diffunderer ud af bladet, når den har lavet fotosyntese og skal skille sig af med ilten. Fotosyntese og respirationsproces er afgørende processer, når vi snakker kulstofskredsløb. Det er de, fordi at fotosynteseprocessen er den eneste proces, der kan fjerne CO2 fra atmosfæren. Og CO2 er jo en form for kulstof. Her kan man se, at der er et C i CO2, og C'et det står jo for kulstof. Kulstof optages i planterne, når de laver fotosyntese, og det gør de både på land, landplanterne her, og i vandet. I vandet er det alger og tang, der optager CO2 fra atmosfæren. De udskiller så også kulstof, og det er respirationsprocessen, der gør, at de udskiller kulstof. Udover planter og dyr, så bidrager mennesket også til at øge koncentrationen af CO2 i atmosfæren, og det gør vi, fordi at vi brænder fossile brændstoffer af. Fossile brændstoffer dannes, når døde dyr og planter bliver liggende nede på havbunden eller nede i jorden, og der falder jord, sedimenter af forskellige slags ovenpå, og de får lov at ligge i milliarder af år, så vil der enten dannes kul eller olie. Og så længe kul og olie bliver liggende nede i jorden, så er det kulstof, som er bundet i den olie og det kul, så er det jo gemt godt af vejen, og så har vi det ikke oppe i atmosfæren. Men lige så snart vi begynder at brænde det af, så bidrager vi mere til mængden af CO2 i atmosfæren, end planterne kan nå at fjerne. Hvis du prøver at sætte dig ned og kigge på de her tal, så kan du faktisk regne ud, hvor mange milliarder tons kulstof vi udleder per år ekstra i forhold til, hvad planterne kan optage. Prøv en gang at sætte dig ned og kigge på, hvor meget der ryger ned i havet, og hvor meget der ryger op igen, fordi der er faktisk noget, der bliver dernede. Og prøv også at se, hvor meget der ryger ned på jorden, og hvor meget der bliver frigivet igen ved hjælp af respiration fra dyr og planter. Fordi der bliver faktisk også noget liggende nede i jorden. Så kan du regne ud, hvor mange milliarder tons kulstof menneskets afbrænding af fossile brændstoffer bidrager med om året. Cirka.